Action. Ja, det er rigtig godt det her. Nu kan man nemlig rigtig se, altså, at du hiver gardinerne ned som beskyttelse for vinduesfolien. Ja, det vil selvfølgelig være lækkert at have noget spik på. Lidt til her nu. Kom. Ah, flot han. Og så skal du slutte af med at kigge ud, ligesom du gjorde sidste gang. Sådan der, ja. Lige præcis, eller?